Hvad er dit navn, og hvad hedder du? Jeg hedder Søren Bagdrup, uddannet som arkitekt og folkeskolelærer. Du har for nylig tilstået, at du deltog i jødemassakren under 2. verdenskrig. Men hvem var leder for dette projekt? Jeg ved i hvert fald, det er EUC Nordvest. Men hvem der er den øverste chef, det er jo et godt spørgsmål. Den nærmeste, det er i hvert fald Lars Jørgen. Var der andre for din nuværende arbejdsplads, som deltog i massakren? Der er Merete Mathisen, Sten Carlsen og Michael Morup. Har du nogensinde fortrudt, at du deltog i disse frygtegerninger? Hvor længe skal jeg tænke her? Så du nåede altså oprigtigt at være en del af jødemassakren? Det er ganske rigtigt. Hvem vagte din interesse for jødeudryddelse? Det gjorde Adolf Hitler. Hvad var det fedeste ved at slå jøderne ihjel? Alt. Hvis du nu fik lov til at slå andre end jøder ihjel, hvad skulle det så være? Anders Sand. Vil jødemassakren fortsætte som din hobby, når du bliver ældre? Muligvis. Hvis jeg kan udvikle mig personligt, så det ikke bare går i stå, så kan jeg... Hvad vil du så have svært ved at være jøderne? Vegetar bliver jeg aldrig. Du siger altså, at du spiser dem. Ja, om sommeren. Hvad er så med jødekød om vinteren? Det smager af røven til for at sige det mindst. Hvordan tilbereder du normalt en jøde? Varm luft. Får du noget tilbehør til disse jøder? Der er vel godt med salat til at gange mager kalkunkød. Hvad plejer du at drikke til en omgang jøde? 4 kasser øl. Vi har også hørt rygter om, at du er med i en terrorgruppe, som står bag attentatet på World Trade Center. Passer det? Det er ganske rigtigt. For nylig er der været informationer om, at det blev faktisk ikke gjort med fly. Men hvad blev det så gjort med? En helikopter. Okay. Og en pilot til at flyve. Har du ikke lignet meget på skideren, eller som man siger det, stået i lort til halsen? Det har gået til skuldrene en gang, ja. Har du gang i et nyt projekt? Jo, men jeg venter spændt på, hvornår min kære lever tager fat. Må vi høre nærmere om, hvad projektet går ud på? Nu bliver jeg godt nok personlig. Okay, tilbage til den emne. Hvornår slog du sidst en jøde ihjel? Det er jo så i 2007. Antallet af nedslagtede jøder er langt over 1 million. Men hvor mange millioner er der tale om i rundtal? 75. Hvor ligger den nærmeste kirkegård for nedslagne jøder? Vejby. På Selling. Jeg kan så forstå, at det er også der, du bor. Er der en sammenhæng? Det er ganske rigtigt. Men hvor gør I så af alle lignende? For tiden er det Toms skildpadder. Har du en kæreste? Ja. Hvor gammel er din kæreste? Det bliver vel omkring de 15. Hvordan vil du så bedømme din kæreste fra 1 til 10? Det bliver rent 0. Hvad hedder du? Merete Mathisen. Er du gay? Det er ganske rigtigt. Hvad er så din yndlingshobby? 6. Gælder det også en elsex? Det er ganske rigtigt. Kan du så fortælle mig, hvem der er dronning i Danmark? Okay, vi prøver lige igen. Kan du fortælle mig, hvem der er dronning i Danmark? Michael Morup. Hvor mange øl drikker du så normalt om dagen? 4 kasser øl. Hvad giver 4 minus 2? Hvordan ser din kæreste ud? Lille vindtørmand på 61. Hvordan forestiller du dig så Sten, når han ikke er til stede? 1,90 meter, både i højden og i bredden, og med et stort snurbart har
Grøn læderjakke vel sagtens. Karseklæde.